Det her er part 2. Vi har sagt alt det der med challengen, hvis I ser vores part 1 på min kanal. Vi kommer lige til at stoppe videoen, fordi vi skal lige skulle finde et sted, hvor den kan filme. Men vi lavede en part 2, og vi skulle stadig lave fun fact på min trampolin med en kæmpe stor bold. Og I må virkelig undskylde, det er ikke meningen, at det er så mørkt. Det er bare, jeg er jo ikke så god, så jeg kan ikke lige gøre det lyst her midt om aftenen. Vi kunne også gøre det inden. Men Ja. altså, det er bare, skal vi ikke lave sådan en folkefest? Måske går vi indenfor. Det må både være udenfor og indenfor. Det er bare, vi har en kæmpe have udenfor og sådan noget. Og det er nok bedst, fordi der er også lige noget indenfor, så vi tror, vi bliver udenfor. I må virkelig undskylde, hvis ikke I kan se os. Særlig godt. I kan skrive i kommentaren, hvis det var lidt ærgerligt, at I ikke kunne se os. Så skal vi prøve at gøre det bedre, eller gøre det om dagen. Har du sko på? Nej, det har jeg ikke. Det er godt. Jeg havde ikke engang sko på. Så er vi Ja, jeg starter bare stille og roligt ud. Så okay, nu er vi klar. Halka! Ui! Okay, så. Ved I hvad? Det vi skal nu, hvis I kan se os, det vi skal nu, det er, jeg stiller mig herhen, og han stiller sig derhen, og så skal vi løbe ind i hinanden, og så falder vi måske. Okay, stil det der. 3, 2, 1. Det var fandme grineren! Klokken er 22. Jeg er ikke helt så god, men jeg tror, at YouTube gør, så vores video bliver lyset, så jeg tror, at de kan se mig. Men det ved jeg ikke lige så meget om. Jeg er lidt ny. Men nu skal jeg prøve at lave noget sygt sejt, hvor jeg falder sådan bagover sådan her. Er du klar? Skal du også se det? Den er fandme god! Okay, så vil jeg lige prøve at lave noget. Det er det sjovt, hvis min bedste ven, han er nice. Okay? Fandme fedt! Og hvis vi ikke vinder, så er det også helt i orden. Men vi håber, at I vil få os til at vinde. Støt os, ja. Vi håber, I Vi vil nemlig gøre rigtig meget for jer. Ja, og hvis vi vinder, som vi har sagt i part 1, så og vi får 50 abonnenter, så laver vi en livestream, hvor I kan give os challenges. Det er nemlig rigtigt, hvad han siger der. Og husk, hvis vi vinder, timer i sted. hvis vi vinder den her, så laver vi en short video, hvor vi giver en challenge til Fodbold TV-kanalen. Og så kan I se dem lave deres challenge. Men vi lægger også en video op, hvis vi taber, og I skal se os lave vores challenge. Måske bliver det en 24 timer på et toilet. Ja, men hør her. Jeg har lavet 24 timer på min værelse, men det var ikke på min YouTube-kanal. Der havde jeg ikke den ikke. Men I skal høre her. Hvis jeg skal, hvis jeg, det så jeg godt. Okay, men hvis, okay, men hvis at jeg skal, lægge video op eller give min challenge, er det ikke rigtig valgt. Hvis vi vinder, skal vi give dem en rigtig klam smoothie. Jo, en rigtig. Der skal kun være æggeblommer i, sådan de får med grill. Ja, der skal kun være æggeblommer og remoulade. Og lidt æggeskaller. Så skal vi se, om vi kan finde et eller andet bedre challenge. Vi laver lige lidt flere challenges. Nu skal jeg stille mig op på en rullende bold på en trampolin. Og så stopper jeg Anton. Nej, det gør det ikke, fordi man kan faktisk ikke min fejl igen. Men Valter, han hopper sygt meget, men begynder at hoppe. Ja. Nu. Det var fandme grine. Det skal Valter også prøve. Okay, så lige prøve det. Det skal Valter også prøve. Ja. Okay, tag din fod op. Det der mest griner. Ja, tag din fod op. Nå, jeg var ikke engang at hoppe endnu. Det var ikke engang grineren. Au. Anton, vi er ikke til wrestling. Ja, det er fandme en wrestlingbox. Okay, vi wrestler lige lidt. Rip Valter. Rip Valter, hvis jeg vinder. Rip mig, hvis jeg vinder. Nej. What the fuck? Rip mig, hvis Valter vinder. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige hurtigt. Det er fordi, der kommer lige noget. Det er fordi, vi skal lige lave reklame for noget andet video. Så,